Jeg hedder Laurits, og jeg går på grundforløb 2, og jeg har valgt at uddanne mig som mekaniker. Jeg er ret fascineret af den måde, at der er rigtig stor forskel på biler. De kan både være smarte, og de kan være hurtige, og de kan være økonomiske og udfordrende på alle mulige forskellige måder. Jeg valgte at blive mekaniker, simpelthen fordi jeg elsker biler, og fordi jeg altid har syntes, at maskiner var interessante. Som mekaniker på grundforløb 2, der lærer vi alt det grundlæggende omkring bil, om motoren og om undervognen. Hvordan bilen fungerer, hvordan gearkassen fungerer, hvordan kraften går igennem bilen, hvordan den går fra motoren til hjulene. Hvad der sker, når du drejer rattet, det er højt niveau. Det er udfordrende at finde med. Fordi en motoreksempel er en ret god idé at være sikker i ens matematik, fordi man bruger det hele tiden. Når man skal regne priser ud til kunden, eller når man skal bestille ting hjem, eller man skal spænde noget med newtonmeter. Alle dem, man går i klasse med, alle de nye venner, man får, de interesserer sig for præcis det samme, som man selv gør. Det er mega fedt. Der er forskellige aldre, og folk, der kan forskellige ting og forskellige erfaringer. Så hvis man husker at snakke sammen, så kan man altid finde en løsning. Når jeg er færdig her med grundforløb 2, så har jeg planer om at gå til Vejle og tage alle hovedforløbene, og så vil jeg ud og arbejde på et værksted, så jeg får lidt erfaring. Og så har jeg en idé om, at jeg gerne vil i hæren og arbejde på helikopter og lave noget redning i Danmark. Bare hjælpe folk, mens man gør det, man godt kan lide, det synes jeg er fedt. Det er fedt at være mekaniker.